Pia Larsen, jeg siger bare 6 kampe, 6 oplæring. Hvad siger du? Jeg siger, at det kunne ikke være meget bedre. Det var selvfølgelig, hvad jeg havde håbet og ønsket på, at jeg skulle starte her i foråret og nu efter corona, så det er dejligt. Jamen, jeg føler, at det skyldes lidt, at vi skal bruge lidt ekstra chancer på at score mål, og hvor modstanderen de skal bruge lidt færre chancer for, at de sparker den ind i kassen. Og det oplever man jo tit i fodboldverdenen, at man går ind i sådan en periode, og det kræver bare hårdt arbejde og tro på tingene. Og hvis vi fortsætter med at tro på, at vi kan vinde det, så får vi også en masse sejre i de næste 9 kampe. Apropos de her mange kampe, der resterer, nu kommer der mange kampe lige oven hinanden. Vi har 2 uger i streg med 2 midtugekampe. Tror du, det bliver til vores fordel? Jeg håber det. Vi har et stærkt hold, folk der kan holde til meget, så jeg går ud fra, at når vi har et meget tæt program, at alle mand er klar på den opgave. Inden coronapausen, der var vi alle sammen i rigtig, rigtig god form, og nu har vi spillet 3-4 kampe, og så forventer jeg, at formen den er ved at være, hvor den skal være, så jeg regner med, at det tæt program, det er noget, vi kan håndtere. Hvordan oplever du stemningen i øjeblikket, Pierre, taget resultaterne i betragtning? Jamen selvfølgelig, det er ingen hemmelighed, at vi ikke er helt tilfredse med vores resultater, men jeg synes også, at vi har et rigtig godt hold, og det er jeg sikker på, at hele holdet også føler. Og derfor så stemningen, den er stadig god, og vi tror stadig på tingene. Jeg føler bare, at vi lige mangler at få en sejr, hvor det er sådan rimelig overbevisende. Så er jeg sikker på, at vi ruller videre på den bølge. Det tror jeg bare, det kræver. Jamen, det gør jo selvfølgelig en stor forskel, at der er folk på tribunen. Der er ikke noget værre end at spille sådan nogle træningskampe på en eller anden måde. Og det gør bare en forskel, om der er 100, 200, 300, eller om det er over 1000, der sidder på tribunen. Så jeg er sikker på, at det kan hjælpe os meget at høre folk råbe og skrige og skubbe os frem på den måde. Jeg håber også, at der kommer nogle af dem, der synger og larmer meget her i morgen mod Skive, så det hjælper meget, jeg er sikker på.